Ja, mor. Ja, ja, mor. Ja, mor. Det skal jeg nok huske, mor. Ja, mor. Ja, mor. Okay, mor. Hej, mor. Hvem var det? Det var mor. Nå, skal vi høre? Ja. Og så... Så elskede vi igen og igen. Og igen. Det var den dejligste aften, vi lige. Nå. Ved du hvad? Klokken er 18.30, du har dyret med mig anholdt, og du står bare fuldstændig stille, kammerater, ikke? Og det kan jeg jo aldrig godt love dig, faktisk. Og så skal du ikke være med på stedet. Ja, du kommer med dig. Hold da, hold da. Mm-mm.